alle sammen, og velkommen til den her video. Det er ved Ossieboy Brick her, og i dag skal vi simpelthen snakke om nogle Lego Star Wars 2023 sæt rygter. Vi har simpelthen fået navne og beskrivelser til de her sæts. Vi har faktisk også fået numre, priser og klodser til nogle af de her sæts. Og ja, de her sæts ser virkelig, virkelig cool ud, og ja, håber virkelig, at alle de her rygter kommer til at være 100% sande. Og ja, det tror jeg faktisk også, de kommer til at være, fordi de ting Promo Bricks skriver ind på deres hjemmeside, plejer næsten altid at være sandt. Så ja, de her sæt kommer højst sandsynligt ud i 2023. I hvert fald er det nogle sindssygt, sindssygt fede sæt. I hvert fald så tænker jeg ellers bare, at jeg vil komme i gang med den her video. Så det første sæt, vi simpelthen har, guys, er simpelthen sæt nummer 75344, Slave One Microfighter. Det her sæt kommer cirka til at koste noget med 100 kroner her i Danmark. Det plejer de her microfighters altid at gøre. Og ja, så kommer man også til at få 100 klodser cirka med i det her sæt. Fordi ja, det er det antal klodser, man simpelthen plejer at få med i de her microfighter sæts. Så kommer man simpelthen også til at få en minifigur med. Og så kommer det her sæt simpelthen ud den 1. januar i år 2023. Så jeg synes, det er virkelig, virkelig cool, at der simpelthen kommer sådan her en Slave One Microfighter. Lego har vist kun lavet sådan her et Comic-Con-sæt, hvor man simpelthen fik sådan her en Slave One Microfighter, men det sæt er virkelig, virkelig svært at få fat i. Så det er virkelig, virkelig fedt at se, at Lego i 2023 bare laver sådan et helt almindeligt sæt med The Slave One. Det synes jeg er virkelig, virkelig cool. Inde på Promo Brick står der, at det her sæt nok kommer til at passe til Book of Boba Fett. Så ja, Boba Fett minifiguren kommer også til at passe til Book of Boba Fett, og det synes jeg er en lille smule kedelig, fordi den her figur kan man allerede få i sådan noget 3 sæt, tror jeg, eller jeg kan ikke helt huske, om det kun er 2, men det er i hvert fald en lille smule kedeligt, at man også kommer til at få ham i det her sæt, men altså, det er også kun måske, skriver Promo Brick, så det kan også godt være, at det her sæt kommer til at passe til episode 5, og det synes jeg kunne være federe, for at være helt ærlig. Og ja, en anden grund til, det også kunne være, at det her sæt kom til at passe til episode 5, er fordi vi har den her Millennium Falcon Microfighter, der passer til episode 5. Så derfor er der en rimelig stor chance for, at der kommer sådan her en Slave One Microfighter, der passer til episode 5, fordi så vil de 2 sæts passe sammen. Så det næste sæt, vi simpelthen har, guys, er et sindssygt, sindssygt fedt sæt. Det her, det er simpelthen sæt nummer 75344 501st Battle Pack. Så det er sygt, sygt fedt, at vi får endnu en af de her 501st Battle Pack. Altså, det sidste sæt var ikke rigtig en 501st Battle Pack. Det her, det er faktisk sådan rigtig, rigtig en Battle Pack. Men det sidste sæt mindede lidt om en Battle Pack. I hvert fald giver det også rimelig meget mening, at vi får det her sæt. Fordi ja, det gamle sæt, det retirer simpelthen snart. I hvert fald inden år 2023. Og ja, det gør det også bare endnu federe, at vi får det her sæt. Så vi stadig kan få de her 501st Troopers efter det gamle sæt simpelthen retire. Prisen på det her sæt kommer simpelthen til at blive 180 kroner, ligesom Snowtrooper Battlepacken. Så ja, det er ikke lige så billigt som nogle af de gamle Battlepacks fra 2020 simpelthen var. Det er stadig de her 80 kroner ekstra, som er en lille smule ærgerligt, synes jeg. Det kunne være federe, hvis den her Battlepack kostede 100 kroner, som Battlepacks engang gjorde. Men det er stadig en virkelig, virkelig god pris overall, synes jeg. Man kommer simpelthen til at få 119 kroner klodser med i det her sæt, så 4 minifigurer med, og det her sæt kommer simpelthen ud den 1. januar i 2023. Så lad os egentlig bare starte med at snakke om minifigurerne. Og ja, ingen af de her minifigurer kommer til at være helt standarde 501st kloner. Det kommer kun til at være sådan her nogle speciel 501st klontrooper. Så det er sådan en specialist pakke med 501st klontrooper, eller en specialist battle pack. Så man kommer simpelthen til at få 2 501st sniper med i det her sæt, som er sindssygt, sindssygt cool i min mening. Så kommer man simpelthen også til at få en heavy med i det her sæt, altså en 501st Heavy, og så kommer man simpelthen også til at få en officer med i det her sæt. Og ja, det kommer ikke til at blive Captain Rex, hvis nogen lige troede det. Det kan godt være måske, det kommer til at blive en anden klon commander, men altså Promo Brick skriver, at det ikke kommer til at blive Captain Rex. Men i hvert fald er det en sindssygt god minifigur selection. Jeg glæder mig virkelig til at se, hvad Lego kommer til at gøre med de her minifigurer. De kommer nok til også at give sådan en antenne pack med, nu når
ja, klonerne simpelthen er begyndt at have de her huller i deres hjelme. Så ja, det bliver rimelig cool, at man kan putte alle de her antenner og alt det der i deres hjelme. Men sådan en pack kommer de nok til at have med. Vi ved ikke så meget om buildet, andet end der kommer sådan her en spider droid med i buildet. Jeg tror, det er det, de her droids hedder. Jeg kan aldrig helt huske det. Men i hvert fald kommer man til at få sådan her en med sættet. Og ja, så ved jeg ikke helt, hvad man mere kunne få med i det her sæt, fordi ja, det er jo kun 119 klodser. Jeg tænker måske, man vil kunne få sådan her en mini walker med, altså ligesom den her store walker i 501st Legion sættet, bare i en meget mindre version, eller måske en lille speeder, eller noget terræn, eller noget i den stil. Det kunne i hvert fald være sygt fedt, hvis man fik sådan en lille speeder, eller en lille walker med i det her sæt. Og det næste sæt, hvis man har, guys, er simpelthen sæt nummer 7, 5, 3, 4, 7, Thai Bomber. Det her sæt kommer cirka til at koste sådan noget med 475 kroner. Vi ved ikke, hvor mange klodser, der simpelthen kommer med i det her sæt, men vi ved simpelthen, at det her sæt kommer ud den 1. januar i år 2023, og så kommer man simpelthen til at få 3 minifigurer med i det her sæt. Så det er simpelthen 20 år siden, vi simpelthen fik sådan her et Lego Star Wars TIE Bomber sæt. Så det er sygt fedt at se, at vi simpelthen får sådan her et nyt sæt. Jeg synes, det er virkelig, virkelig cool. Jeg synes, sådan her en TIE Bomber er rigtig, rigtig fedt. Ja, jeg kan virkelig godt lide designet på selve TIE Bomberen. Her kan I lige se nogle custom sets. Og jeg håber virkelig, Lego kan få det her sæt til at se ud nærmest ligesom de her custom sets. Fordi ja, de her custom sets er virkelig, virkelig gode. I hvert fald kommer man til at få 3 minifigurer med i det her sæt. De kommer simpelthen til at bestå af en TIE Fighter pilot slash pilot, så simpelthen Darth Vader, og ja, jeg tænker, at det bliver Darth Vader med armprinting, og så simpelthen en Gong Droid. Og ja, det er helt sindssygt fedt, at vi får en Gong Droid med i det her sæt, fordi ja, alle ved, at Gong Droids er nogle af de fedeste droider i Star Wars. Så det næste sæt, vi simpelthen har, guys, er simpelthen sådan her et helmet sæt. Det her er simpelthen sæt nummer 7, 5, 3, 4, 9 Captain Rex Phase 2 Helmet. Det her sæt kommer simpelthen til at koste 550 kroner, ligesom alle andre af de her helmet sets. Vi ved simpelthen ikke, hvor mange klodser man simpelthen kommer til at få med i det her sæt, men vi ved til gengæld, at det her sæt kommer ud til marts i år 2023. Og ja, så ved vi simpelthen også, at ja, man ikke får nogen figurer med i det her sæt, fordi ja, det gør man aldrig i de her helmet sets. Så det her sæt er simpelthen det første Lego Star Wars helmet sæt, der simpelthen passer til The Prequel Trilogy. Og det er bare virkelig, virkelig fedt, synes jeg. I min mening, jeg elsker virkelig The Prequel Trilogy. Og ja, den her hjelm er også bare sindssygt, sindssygt fed. Det er selvfølgelig Captain Rex's Phase 2 hjelm. Og ja, jeg elsker virkelig, virkelig Captain Rex fra Star Wars Clone Wars. Og ja, jeg håber virkelig, det her sæt bliver et cool sæt. Og ja, det ved jeg seriøst, det gør. Jeg synes, de her helmet sæt er virkelig, virkelig fed at have på display. Så jeg tror faktisk også godt, jeg kunne finde på at købe det her sæt, hvis det simpelthen kommer ud. Og ja, igen, det kom, der er nok sådan 95% chance for, at det her sæt kommer ud. Så ja, det kommer højst sandsynligt ud, som I simpelthen kan høre. Og ja, jeg håber virkelig, det bliver lige så godt som det her custom sæt, som I simpelthen kan se her. I hvert fald synes jeg, det her sæt ser virkelig, virkelig cool ud. Næste sæt, vi simpelthen har, guys, er simpelthen endnu et helmet sæt. Det her, det er simpelthen sæt nummer 75350 Commander Cody Phase 1 Helmet. Så det her sæt kommer simpelthen til at koste 550 kroner. Og igen, så ved vi ikke, hvor mange klodser, der kommer til at være med i det her sæt. Men vi ved, hvornår det her sæt kommer ud. Og ja, det her sæt kommer simpelthen ud den 1. marts i år 2023. Og så får man selvfølgelig 0 minifigurer med i det her sæt. Og jeg synes, det er en lille smule mærkeligt, at Lego simpelthen har valgt at lave en Commander Cody Phase 1 helmet i stedet for Phase 2 hjelm, nu når de simpelthen har tænkt sig at lave en Phase 2 Commander Rex hjelm. Det vil bare passe bedre sammen, hvis de sådan lavede ja, Phase 2 Commander Cody hjelm og Rex hjelm. Det vil bare passe bedre sammen på en hylde og sådan noget, så jeg synes, det er en lille smule mærkeligt, at Lego simpelthen har valgt, at de gerne vil lave sådan her en Phase 1 Commander Cody hjelm, men altså det bliver sikkert stadig et virkelig, virkelig cool sæt, og igen er jeg en stor fan af de her hjelme, og jeg er også en rimelig stor fan af Commander Cody. Så det næste sæt, vi simpelthen har, guys, er simpelthen et diorama sæt. Det her, det er simpelthen sæt nummer 75352.
Death Star Throne Room Diorama. Det her sæt kommer simpelthen til at koste 750 kroner. Så kommer man nok cirka til at få sådan noget med 1000 klodser med i det her sæt. Ligesom det her diorama-sæt med Yodas hot. Og ja, jeg tror faktisk ikke, at Promo Brick selv har skrevet det her. Men jeg tror bare, man går til at få 1000 klodser med. Fordi ja, det her sæt koster simpelthen helt det samme som Yodas hot diorama-sæt. Så ja, derfor kommer man nok også til at få det samme altan klodser med. Men jeg ved det selvfølgelig ikke helt. Det her sæt kommer simpelthen ud den 1. marts 2023, og så kommer man simpelthen til at få 5 minifigurer med i det her sæt. Så jeg synes overall, at det her sæt lyder rigtig, rigtig cool. Jeg synes, de her diorama Lego Star Wars sæt er sygt, sygt fede, så jeg tænker også, at det her sæt kommer til at være sygt, sygt, ja, fedt. Så her kan I faktisk lige se et custom sæt, som ligner, ja, også sådan her et Lego Star Wars diorama sæt, så ja, det tror jeg også, det skal forestille. Det er i hvert fald selve throne roomet, og ja, jeg ved ikke, om det kommer til at være en lille smule større end det her custom set, I ser her. Det kommer det nok til, hvis der kommer til at komme ja, 1000 klodser med, og ja, siden det her set kommer til at koste 750, så kommer det nok til at blive et rimelig stort set. Men i hvert fald, jeg synes, at de her diorama Lego Star Wars sets er virkelig, virkelig fede, så jeg synes, det er fedt, at Lego simpelthen bliver ved med at lave de her sets, og ja, der kommer selvfølgelig til at være en sort kant rundt om ja, det her set, ligesom alle andre diorama sets, så kommer man simpelthen til at få 5 minifigurer med i det her sæt. De kommer simpelthen til at bestå af ja, Luke Skywalker for episode 6, så simpelthen Darth Vader med armprinting for episode 6, så Palpatine for episode 6, og så simpelthen 2 af de her Royal Guards fra episode 6. Og det næste sæt, vi simpelthen skal kigge på, guys, er simpelthen det sidste sæt i den her video, hvor jeg simpelthen kender prisen og kender, hvor mange klodser, der er med i sættet. De sidste tre sæt, vi simpelthen skal kigge på, kender jeg simpelthen, ved jeg simpelthen ikke særlig meget om dem. Og ja, det gør Promo Bricks heller ikke, så ja, det er derfor, jeg ikke ved særlig meget om de tre sidste sæt. Men det her sæt ved jeg stadig rimelig meget om. Men i hvert fald er det her simpelthen sæt nummer 75353, Endor Speeder Bike Chase Diorama. Det her sæt kommer simpelthen til at koste 600 kroner, så ja, en lille smule billigere i forhold til det sidste diorama-sæt, vi simpelthen kiggede på lige før. Vi ved simpelthen heller ikke, hvor mange klodser, der er med i det her sæt, ligesom ja, nogle af de andre sæts. Og ja, vi ved faktisk heller ikke, hvornår det her sæt kommer ud, så ja, vi ved faktisk heller ikke så meget om det her sæt, ja, i forhold til de andre, vi har kigget på i ja, den her video. Så ja, måske vil jeg også sige, at det her sæt rører lidt ind i den kategori med de tre sidste sæt. Men vi ved simpelthen, at man kommer til at få 4 minifigurer med i det her sæt. Så jeg synes virkelig, at det her diorama-sæt lyder som et cool sæt. Det er en virkelig, virkelig god idé at lave diorama-sæt til den her scene, fordi det er en virkelig, virkelig cool scene i episode 6, altså hvor Luke og Leia svæver igennem luften med fuld fart med de her speeder efter de her 2 eller 3, eller hvor mange det nu er, scout troopers. Så jeg synes, det er virkelig, virkelig cool, at Lego laver diorama-sæt til, ja, den her scene. Jeg håber, de er der en masse træer og en masse natur, og sådan virkelig går lidt med natur. Det kunne være virkelig, virkelig cool. Altså ja, de kommer nok højst sandsynligt, tænker jeg til, i hvert fald at nogle træer, men det kunne bare være cool, hvis de gik sådan helt amok med naturen. Så tænker jeg måske, at man kommer til at få 4 speederbikes med, eller sådan noget i den stil. Måske kun 3. I hvert fald en til Luke, en til Leia, og så en til en scout trooper, og så igen, hvis det var 4 speeder, så ja, en speeder til hver scout trooper. Så minifigurerne i det her sæt kommer simpelthen til at bestå af Luke Skywalker Endor, og ja, sidst vi fik den her figur, var simpelthen i 1999, så det blev sygt fedt at få en ja, helt ny version af den her figur, og i hvert fald synes jeg, det er en cool figur. Så kommer vi også til at få prinsesse Leia med i hendes Endor-tøj. Sådan her en figur har vi simpelthen set før, men det er fedt at få hende i endnu et sæt. Og så kommer vi enten til at få 2 scout troopere med, eller en scout trooper og en Ewok. Det ved Promo Bricks ikke helt endnu. Jeg synes, det kunne være fedest, hvis det bare var 2 scout troopers. Så de næste sæts, vi simpelthen skal snakke om, er faktisk de 2 sæts. Der kommer simpelthen til at komme 2 Mandalorian sæson 3 sæts i 2023. Vi ved slet ikke, hvornår, og ja, vi ved heller simpelthen ikke priser, eller hvor mange klodser, eller navne på nogle af de her sæts.
Ja, vi ved virkelig intet om de her sets andet end numrene, som simpelthen er 75348 og 75346. Hvis jeg skulle komme med en prediction til en af de her sets, så tror jeg måske, at der kunne komme et sæt, der passede til planeten Mandalore, fordi ja, Mando han skal simpelthen hen til Mandalore i sæson 3. Så ja, det kunne måske være en af minerne på Mandalore, men altså jeg ved det selvfølgelig slet ikke. Altså det her, det er bare en prediction. Så det næste sæt, vi simpelthen har, guys, er simpelthen et UCS-sæt. Det her, det er simpelthen sæt om 75355. Prisen på det her sæt kommer simpelthen til at være 1.800 kroner. Og ja, så ved vi simpelthen, at det her sæt simpelthen kommer ud til maj. Ja, vi ved simpelthen nader om det her UCS-sæt. Andet end det måske bliver et Razor Crest-sæt. Og grund til, at jeg siger måske, det er, fordi vi har haft nogle rygter for noget tid siden om et Lego Star Wars UCS Razor Crest-sæt. Men jeg ved ikke, om det kommer til at blive det her UCS-sæt, fordi jeg synes, at 1.800 vil være en lille smule billigt for et UCS Razor Crest-sæt, så jeg tror ikke, det kommer til at blive Razor Crest. Hvis jeg selv skulle komme med nogle predictions, tror jeg måske, at det her kunne være en Mandalorian UCS Naboo Starfighter-sæt, eller kunne det også være en Darth Vader Advanced TIE Fighter UCS-sæt. Men altså, det her er simpelthen bare nogle predictions. Og det sidste sæt, vi simpelthen har for den her video, guys, er simpelthen sæt nummer 40615 Star Wars Brickheads, eller Star Wars Brickhead. Det her sæt kommer nok til at koste noget cirka med 100 kroner, men altså Promo Bricks ved det simpelthen ikke, men altså jeg tænker bare, at det her sæt kommer til at koste 100 kroner, fordi det plejer de her Brickheads simpelthen at koste, men det kommer selvfølgelig an på, om det er et 2-pack sæt. Men altså hvis det er en 1-pack sæt, så kommer det simpelthen til at koste 100 kroner. Hvis det er 2-pack sæt, kommer det nok til at koste noget med 150 til 200 kroner. Men i hvert fald ved jeg virkelig ikke, hvad det her sæt kunne være. Igen ved Promo Bricks det heller ikke. Hvis jeg skulle komme med en prediction, så vil jeg måske tro, at det kunne være en 2-pack, hvor man vil få Boba Fett med, og så simpelthen Cara Bane, så man kunne lave den her iconic scene for The Book of Boba Fett. Ellers har jeg ikke rigtig så mange idéer. Måske et Brickhead, der passer til The Bad Batch sæson 2, og ja, måske også et Brickset, der passer til Obi-Wan Kenobi-serien. Jeg ved det virkelig ikke, men i hvert fald plejer de her Brickhead-sæt så være rimelig cool i min mening. Så jeg håber virkelig, I synes, den her video var god. Jeg synes i hvert fald, den her video var rigtig sjov at lave. Jeg håber virkelig, I vil give den her video en masse support, fordi jeg har brugt rigtig lang tid på at lave den her video, og jeg vil bare blive virkelig taknemmelig, hvis I gad at smadre den like-knap og subscribe til min kanal og give den her video en masse visninger. Hvis I opdagede, at jeg ikke laver så mange videoer, som jeg simpelthen plejede engang, så er det simpelthen fordi, ja, jeg går simpelthen i skole, og ja, derfor har jeg ikke så meget tid. Plus simpelthen, at jeg bruger virkelig lang tid på hver video, så derfor har jeg heller ikke så meget tid til at lave de her videoer, eller sådan. Der kommer bare ikke så mange videoer, fordi jeg bruger lang tid på hver video. Det er det, jeg simpelthen prøver at sige. Men i hvert fald håber jeg stadig, at I kan lide at se min kanal og alt det der. Og jeg prøver virkelig mit bedste på at lave de her videoer så gode som muligt til jer guys derude. Ellers vil jeg bare sige, håber vi ses i næste video guys. Bye bye.